ønsker noget godt for nogen, så er det, at vi meget mere sådan kan individuelt skræddersy behandling og tilpasse det til den enkeltes behov. Men ønsket vil egentlig være, at det både er medicin, hvis der er behov for det, og ellers terapi. Hvis jeg kunne ændre på noget, så ville jeg halvere administrationen og øge mængden af klinisk arbejdende personale i psykiatrien. Og så tror jeg, at jeg vil få sparket nogle høje herrer oppe i Region Hovedstaden og høje fruer. Og så vil jeg selvfølgelig have fyret Peter Götze, som er leder for Cochrane Instituttet, som faktisk på ramme alvor påstår, at psykiatere ikke har forstand på psykofarmaka, og derfor så burde det ikke forskrive den slags lægemidler. Det burde ikke være tilladt at komme sådan en udtalelse og få lov til at beholde sit job. Ja, der er nogle ting, jeg vil gøre for at bedre klimaet for vores patienter. Og så vil jeg støtte Astrid Krag i sit arbejde i at afstigmatisere psykiatrisk sygdom. Fordi lige så nemt som du kan blive syg i dit liv, skal du blive syg i dit hoved. Det er ikke nødvendigvis sådan, at fordi man er syg i sit sind, så er det noget, som man skal gå igennem for sig selv eller skamme sig over. Det er ikke sådan, at der er nogen, der beder om at få en depression. Der er ikke nogen, der beder om at få en skizofreni. De bliver ramt, og de er virkelig ramt. Og de trænger til en ordentlig behandling og respekt. Og det synes jeg nok halter, som det er i dag. Men der er også nogle gode mennesker, der gør noget. Og der tænker jeg meget på mange af personalet i psykiatrien, som gør et heroisk indsats for de syge. Ikke? Dem vil jeg have flere af, hvis jeg kunne bestemme.